Det är så på automatiskt. Ja, så kom du. Det er næsten unaturligt. Ja. Det er svære fjell. Unaturligt, siger han. Ja, unaturligt. Men her er det naturlige også, sådan et fjell. Jamen, det er det. Men det er også det, jeg siger. Det er så smukt, så det næsten er unaturligt. Ja, ja. Altså, det er sådan helt wow. Så det er ligesom en julestemning. Ja, for sådan. Meget. Men også når man kigger ned i byen. Med det gule lys, ja, ja. Det bliver virkelig julestemning. I går var der faktisk sådan noget, da vi var nede ved Coop, vi nåede det, ikke? Ja, ja. Vi kom en halv time for sent. Oh, ja. Ja, ja. Goddag, du. Jeg havde lige pludselig fundet ud af inde i mit hoved, det var lørdag, da jeg slog af fredag. Ja. Det var det ikke, det var lørdag. Så vi missede lige indkøb, så vi sad rigtig og hyggede os uden mælk eller noget som helst. Ja, vi klarede det. Vi drak vand.